Frederikshavn er den eneste havn i Danmark, der er miljøcertificeret. Havnen er et transportcenter, der tilbyder mulighed for sø-, bane- og vejtransport. Der er 7 kraner på havnen. De kan håndtere gods op til 100 tons. H. Daugaard er en international transport- og logistikkoncern, der tilbyder et unikt koncept inden for sø-, bane- og vejtransport. H. Daugaard løser alle logistikopgaver i deres moderne terminaler. Svane Shipping servicerer kunder med totale logistikløsninger fra hovedkontoret i Kolding og afdelinger og kontorer i Polen, Letland og England. Danish Agro-koncernen består af en række agroindustrielle selskaber i ind- og udland. Danish Agro beskæftiger sig hovedsageligt med køb og salg af alle typer produkter, som anvendes i landbruget. DLG-koncernen er et af Europas største landbrugsselskaber og har i dag ca. 30.000 danske landmænd som ejere. Koncernen er en af Europas største eksportører af maltbyg, sædekorn, foder og brødkorn samt raps. Uniscrap køber og behandler alle former for restprodukter. Varerne udskibes med henblik på genbrug i jern- og metalindustrien. Velkommen på Kolding Havn. Nøglen til grøn transport.